Så nu skal der ting og sager. Nu er ventet, fordi der er tog i Kathmandu. Men sikkerheden her er nu heller ikke så god. Og det er det fly, som skal til Kathmandu, og når det kommer tilbage, så skal vi med det. Hvis vi kommer tilbage. Men vi skal lige se den her trick off. Det glæder jeg mig ret meget til. Ja, det er spændende, og ikke lige voldsomt langt. Til gengæld så er der en fin baggrund efter landingsbanen. Så vi ser, hvordan det går. Se, hvornår det letter. Om det når at lette, før det kommer ud over kanten. Ja. Nu er lige her klaret. Det skal lidt længere løbetid ham her. Der bliver ikke spildt noget tid her. Så er den fjerde gået klar herovre. Så og så Yeti, ja. Der er kun tre rotorblade og kun tre hjul. Så er Yeti, ja. Kommer vi afsted?
actually eating. Because right now is the time that he goes and gets everybody and gets them into the departure line. Latka. Now? Yes. If they're going to come back and get us. I hope to come back. Så er det top. Intet tilbage. Så må vi se, om der kommer nogen igen eller hvad.